så kommer vi ned fra bjerget over, hvor Skywalk den var. Og vi kommer ned til det store grillbord her, som vi plejer. Hvad siger du til grillmad her i Thailand? Det kunne jeg godt lige tænke mig at vide, hvordan spiser du. Nu du er dansker, og mange gange, når jeg har dansker med herude, og vi skal til at have det her grillmad, så står de og kigger lidt på mig. Skal vi have det her at spise sådan? Men du har været nogle gange. Altså, du kender jo godt menuerne i Saran. Men hvad siger du til de her og retter her? Vi kan lige prøve at se her, hvad er der. Der er kyllingvinger, og så er der svinekød på grillet. Så er der de her store fisk. Hvad siger du til de retter? Hvad for nogle af dem kan du egentlig godt lide? Jeg er allermest til fisk. Men den chili sauce slags, de serverer til dem. Altså, det kunne jeg simpelthen leve af. Du er vild med chili? Chili, det er rigtig godt. Okay. Men deres kylling hernede, og den måde, de laver det på. Altså, jeg kommer i hvert fald ikke til, at jeg kan lave den på samme måde, når jeg laver kylling derhjemme. Det bliver aldrig på den samme måde. Og æggene her, der ligger, de er jo pustet ud. Blandet, altså æggeplommen er taget væk. Så har du ikke viden og nogle krydderier, og så puster du det hele ind, og så griller man dem. Har du nogensinde smagt dem? Nej, det har jeg faktisk ikke. De er faktisk rigtig gode. Det må jeg prøve det. Ja. I går fik jeg jo, så hedder du andemad, eller andeæg. Var det andeæg? Det var andeæg, ja. Det var krejermad. Ja. Krejbæng, mining, du er af. Kop. Jeg savner ikke. Og Sandra, hun har allerede bestilt. Lad os prøve at se, hvad det er, vi skal opleve her. Her har vi også til dem, der skal have noget i krokken herude. Gammelej. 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 Det prøvede jeg jo for første gang i går. Jeg har aldrig skidt det før. Jeg har aldrig brugt mig om. Interesseret. Det var så stærkt. Jamen. Men nu fik det serveret uden noget. Jamen, vi kan lige hurtigt sige her, at hvis du skal have papayasalat som udlænding, som vi står og kigger på her, så hedder det Dam Thai. Dam Thai Mai Sai Pik. Dam Thai Mai Sai Pik. Det vil sige, at du har papaya, malagor, papaya og tomater og et stykke andre ting, uden chili og uden alle de der røgen fisk og det der. Så det er en god, faktisk frisk. Det var den også i går, der var den også god og frisk. Ja, men det kommer an på, hvad man spiser, og hvad for noget chili man spiser til. For eksempel, jeg elsker chilisauce til fisken, men til salaten, det kan jeg ikke. Det kan vi ikke, nej. Det kan jeg ikke. Til svinekød, det skal jo ikke være den samme chilisauce, som man spiser til fisken. Nej, det er rigtigt, ja. De har forskellige saucer til forskellige ting. Ja. Det har jeg lært hernede. Her har du svinekød, der er grillet. Her har vi hele familien, de sidder og venter. Og alle børnene her sidder også og venter på at få noget at spise. Og restauranten, vi sidder på. Hej hej, ladikab. Ah, okay. Det er en restaurant, der er lige bygget op af noget bambus og noget træ. Og så er der bord og stole her for den ene, og det er dejligt koldt at sætte ind under her. Og ellers så ser restauranten jo bare sådan her ud med lidt mad herude foran. Det er jo samme som street food. Det er det bedste mad i Thailand, det er jo street food. Det er det nemlig, det er fuldstændig korrekt. Og så, nu kan jeg se, nu er der ved at komme mad ind på bordet, så nu må vi hellere komme ned og få lidt at spise her. Og se børnene herovre, de er allerede ved at være godt sulten. Hej hej, hjem nej. Ja, okay. Yep. Hjem. Okay, en lille update her fra Sangkrum, det nordlige Nong Khai, op ved Tempel Paradak Sør. Tak fordi du kiggede med på gensyn. Vi kommer ud til Nakhra, som ligger lidt uden for Udon Thani mod Nong Khai. Nakhra, det er jo en lille flække her, hvor de har et marked med silketøj. Og det vil vi begynde at kigge på nu. Så kommer vi ind til Nakhra markedet med alle de skønne stoffer i silke. Og blandet, og det er jo sådan nogle gader. Som man kan se i videoen her, der er der masser at gå i gang med at kigge på. Hvis man er interesseret i at få lidt nyt tøj, eller lidt silkestof, eller lidt blandet stof. Bare værsgo at gå i gang med lidt her i Nakhra.